gik hun bare. Så valpen er kommet ud af fødekassen. Og fødekassen, den nåede sådan helt herud til før. Så nu er de kommet ud af fødekassen, og det betyder, at de nu kan begynde at udforske verden en lille smule. Men også, at når de skal tisse, at vi forhåbentlig får dem ud på aviserne nu. Men det betyder, at det tæppe, de ligger på her, det kun er omkring 60 cm i bredden. Den vej over. Og derfor så er der en chance for, at de altså går ud på avisen, når nu de skal besøge. Altså, de er virkelig dårlige til at orientere sig lige nu, så det vil sige, at de kan fare vildt bare ved at gå en meter væk. Hvad laver I? Og jeg kan fortælle jer, at de kan ikke se mig. Jeg sidder altså 75 cm fra dem, og de kan ikke se mig. Så det er jo ikke meningen, at de skal alt muligt i den her alder. Det er ikke meningen, at de skal ud og lege. Det er ikke meningen, at de skal noget. Men stille og roligt fra nu af. Sådan helt naturligt fra naturen af. Vil de begynde at søge en lille smule ud.